Vi bygger en bar til Northside Festival. Den er 90 kvadratmeter og består af 1,5 km træ samt tre store barskilte i neon. Jeg har tegnet den som en del af min forskning, og nu bygger jeg sammen med min kollega Mathias og 9 studerende. Baren opføres i kasseret træ fra Vinderup Træindustri. Jeg forsker i, hvordan vi kan begynde at anvende industriaffald, såsom kasseret træ i byggeriet, og her på Northside kan jeg eksperimentere med arkitektur og konstruktioner i fuld skala. Træet er kasseret af æstetiske grunde, for meget harpex, sprækker eller for mange knaster. Men jeg vil gerne spørge, er det her virkelig affald? Kernen i min forskning er en antagelse om, at der er rigdom i fejlene og potentialer i det uperfekte. Verden er fuld af knastede træ, som vi kunne have bygget med. En del af svaret er robotter, digital fabrikation. Hvis vi ser maskinerne som forlængelser af vores forskningsevne, kan vi opdage nye muligheder, og vi kan blive bedre til at forstå træets tektonik. For mig er Northside et slags friluftslaboratorium, hvor vi kan udvikle ny arkitektur og prøve nye byggemetoder af i et fleksibelt miljø, uden at skulle overholde samtlige byggestandarder. På sigt skal vi finde nye veje til at bringe mere kasseret materiale ind i det etablerede byggeri, men i dag gør det nytte her på Northside. Om lidt bliver her fuld af mennesker og musik. De studerende har knoklet hele pinsen, nu har de fortjent en drink i baren. Og det har Mathias og jeg også.